Tomb Raider med Lara Croft som vil være fugl. Ja, det er rigtigt. Jeg har altid gerne vil lære at flyve. Jeg har også øvet mig. Og ja, det gik okay. Bortset fra, at jeg havnede på sygehuset, men I kan prøve at se nogle klip, hvor jeg øvede mig. Noget galt med, hvad nu det hedder, forbindelsen, ikke? Jo. Lad os se på det. Pip, pip! Ja, pip, pip! Pip, pip! Pip, pip! Men jeg skal nok arbejde lidt på lændingen. Her har I nogle klip. Pip, pip! Men jeg kan nok også få at vide mange gange, at jeg ikke er så god til det der med at lande. Du er skide dårlig til at lande. Og jeg bliver skide sur. Du er så skide dårlig til at lande. Det ved du godt. Det er du ikke kan finde ud af det, hvis du prøver hele tiden. Okay, og her bliver jeg så sur. Du skal dø, inden du siger, at jeg er dårlig til at lande. Du skal dø. Nu skal ingen drille mig med, at jeg er dårlig til at flyve igen. Ha!